Jeg gemmer om bag dig, så de Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite, som... Med mig! Ja, det er mig. Nå, det starter allerede om 14 sekunder, så det er jo meget godt. 10 sekunder. Ja, 10. Og vi spiller med build, og skal vi bare Let's go. Lande der? Men Mathias? Ja? Den video vi lavede, hvor vi sagde, hvis vi får 10 likes. Ja. Hvor mange likes har den fået? Det ved jeg ikke. Skal jeg kigge? Ja, det må du gerne. Jeg håber, I har gjort det godt. Jeg tror ikke engang, den er ude endnu. Men... Eller jo, når I ser den her video, så er den selvfølgelig ude. Men når vi filmer, så er den faktisk ikke ude, tror jeg. Fordi jeg har sådan 2-3 videoer klar hele tiden. Vil du gerne komme og passe mig? Ja. Jamen, så lige kigger. Jeg kommer ned til dig. Ej, det behøver det faktisk ikke. Nå. Jeg risker det. Ah! Oj, jeg er landet i spindevæv. Det er ikke lige alle, der får lov til det. Men jeg tror ikke engang, videoen den er ude. Jo, den er. Hvad? Ja, det er den. Er den ude? Jep. Okay. Hvor mange likes har den? Og hvis den har 10, så kommer han med i min 250 2 Hop Special, og jeg tænker faktisk, de fleste, de havde nok gættet på. Nu har han ramt 200 shops, nu laver han en 200 Hop Special, men nej, nej. For så bliver det så, så laver vi altså hele tiden så specials, altså sådan en gang om ugen, der skal jo ikke, så er det jo ikke et, og nu har vi lige... Nu har din storebror en shop mere end dig. Ja. Eller faktisk 3 mere. Har han 3 mere? Jeps. Fordi det er jeg er en af dem nu. Shoutout til min storebror, bare lige... Shoutout. Han hedder Niklas Mørk. Han vil nok blive rigtig glad, hvis jeg lige gav shop til ham. Yes? Jep. En heavy sniper i lilla. Lilla heavy sniper. Jeg har nogle minis. Hvis du gad at komme ned, så og så bagefter, så tager jeg den her. Stilte. Altså sådan en her. Bare kig ham der. Hvordan var det nu, man gør det? Nå, der. Bare kom med at tage det der. Nå, nå. Der. Kom. Ho, ho, ah! Hvad er det, Mathis? Jeg kommer nu. Du kastede det der ned. Nej, jeg gør det. Men det kan godt, så det går væk. Så. Ja. Der er allerede 43, der er døde. God matematik. På 4 minutter. Og du er heldig. Jeg var lige Spider-Man der. Har du Spider-Man skin nu? Nej. Jeg har begge to. Har du Spider-Man? Ja, jeg har 2 Spider-Man skins. Kan man have Spider-Man skin? Ja. Nå, det vidste jeg ikke engang. Der er en skyder for mig. Jeg fik lige 15.000 XP. Jeg fik 44. What?
Jeg ved heller ikke, hvordan jeg gør det. Jeg står bare sådan helt. Okay. En død. Nå, åh, han ramte mig lige sådan i 17, men han var virkelig ikke særlig god. Men jeg kunne bare ikke ramme ham. Den jeg der, også en hjælp. Den der, den kan jeg virkelig ikke særlig godt lide. Jeg er virkelig ikke særlig god med den. At bruge den. Det er virkelig heller ikke. Så derfor tager jeg bare sådan en normal. Sådan en. Er du i fight lige nu? Nej. Jeg er lige bag den næsten. Nå. Hvad vil mig? Jeg lægger lige min ting op. I min ting. Kan du ikke lige spørge far, hvorfor? Er det dansk, du? Oh, nej! Der er en derovre. Ramt. Jeg får ham bare ihjel. Så? Jeg ramte ham bare sådan 29 gange 2. Det var det. Hvorfor? Og den her. Nice. Vi skal køre en tur. Ja. Du må gerne lige få alle mine ting. Hvad? Du må gerne lige få alle mine ting. Øj. Bare læg det. Bare alt, hvad du ejer. Ja. Er det alt? Ja. Ses. Alt her, og så den der, den kan upgrade. Og et. Hvad vil jeg helst have? Oh! Shit, man! Den der. Okay. Og den er jeg ikke særlig god med, men den tager jeg i hvert fald ikke. Vi har masser af skud, det er altid godt. Og nu har jeg dræbt 2. Han har så også dræbt 2, men nu er han livet, fordi de skulle gå en tur. Det er også helt her. Og det her, det kan jeg ikke bruge. Eller, måske det her. Men. Hvis vi nu gør det her. Sådan der. Og så tager jeg min shotgun igen. Så har jeg jo stadig fået 17 HP. Uden jeg har gjort noget. Jeg har. Nu har jeg bare fået gratis 17 HP. Og nogle miniserver. Jeg har 4 i forvejen. Nu har jeg 6. Oh shit. Nå. Men de kan jo sige det til deres medarbejdere. Eller, det kan man så ikke sige. Men hvor jeg er. Ja, han kommer der. Hans friend. Jeg sniper ham. Yes. Yes! 5 kills. Og han var alene. Han var solo. Det var altid godt. Hok, jeg har mange skud og alt muligt. Altså, det er jo vanvittigt, det her. Jeg er også god til Fortnite, synes jeg.
nu, at jeg har mange skud. Jeg har næsten 50 sniperskud. Altså, jeg havde næsten, men nu har jeg så også brugt mange, eller sådan lidt af dem. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og det har jeg slet ikke plads til. Fordi jeg er så... Jeg reloader lige. Oh. Er han herovre? Nej, han er herovre. Det kan jeg godt glemme. Han der. Og der er nogen hernede. Der. Der. Sådan en der. Det er jeg interesseret i. Og husk at subscribe, husk at like, husk at komme meget mere Fortnite ud i fremtiden. Og ja, vi har dræbt 622 tilbage, og går ret godt. Kan vi lige reload her? Man kan heller ikke. Nej, man kan ikke reload sit med. Det giver jo sig selv. Sådan der. Men vi kan det gøre sådan der. Sådan det sidder ovenligt. Sådan der. Det er lidt seriøst lige bag mig. Ja. Vi skal længere ind. Oh shit! Ej! Nå, husk at subscribe, husk at like, husk at gøre meget mere Fortnite ud af fremtiden. Og husk, at du 9% af jer, der er sammen med videoen, faktisk har subscribet. Og vi ses bare i næste video. Hej hej!